stykkerne med. Se, så er det jo her. Og vi har jo målermesteren med. Du siger, at det er 50 meter. Det er en halv fodboldbane. Ja. Og lige godt og vel. Jamen, skal vi så ikke sige... Der er en. Ja, lige der. Ja. Prøv at se, de kan godt lide sådan nogle steder. Skal vi lige se, om det kunne være inde i nogle af? 11. 12. Der er sådan nogle øjne på siden, derfor kalder man dem 9 øjne. Det er sådan nogle gælder, der hedder på siden af den. Kan I se? Det er lambret. Og den har ingen øjne nu, men når den skal gyde, så får den øjne. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg skal se, om den kan finde en pæn kæreste, det ved jeg ikke. Men I kan se, den er grå. Kan I se munden her? Det er en bæklam. Deroppe på brinken. Alle løsfiskere, de her har en karriere som 20-fisker. Alle løsfiskere, de her fisker alle de steder, hvor ikke må, og i dambrug. Og Jeg har prøvet et dambrug en gang i min unge.